200 kroner? Ja. Det vi sidder og laver her, det er, at vi er gået i gang med at gøre klar til Statusspil og Brætspils brugtspilsmarked. Det havde vi med sidste år, og det fungerede mega godt. Meget bedre, end vi havde forventet. Der blev solgt en hel masse brætspil på den her måde. Det man gør, det er, at man tager sit brætspil, som man af en eller anden årsag er blevet træt af at spille. Og så sætter man en lille gul pose på, hvor man skriver, hvad det er for et brætspil, man sælger. Hvor meget det koster. Hold nu op, Allan. Patrick Beyer. Undskyld. Man sætter en lille gul pose på med spillets navn, spillets pris og det MobilePay, som pengene skal gå ind til. Så afleverer man det i vores brugtspilshop, hvor der står 2 skønne damer og er klar til at hjælpe folk med at købe lige præcis jeres spil. Så mens I går rundt og prøver en masse fede spil i biblioteket, så sælger jeres spil sig selv imens. Så er jeg simpelthen nødt til at spørge, kommer det til at koste penge at få solgt spillet? Nej, det er fuldstændig gratis. Man kommer og afleverer sine spil, som der allerede er sedler på. En liste over de spil, man havde taget med. Og så kommer man bare og afhenter de spil, der ikke er blevet solgt, inden man går hjem. Så find jeres fedeste brætspil. Nej, måske ikke jeres fedeste brætspil. Så find nogle brætspil, I ikke skal bruge mere. Få dem ned på brætspilmarkedet. Og så lad os dog få fanspil nogle nye brætspil, hva'?